Skive, du er det smukkeste, det bedste sted på jorden. Danmarks nummer et. Glem Paris, New York og Singapore, for det er her magien sker. Hej, vi hedder Den Nøgne Sandhed. Og vi kommer til Skive og spiller den 17. marts, hvor I kan finde os i Kulturcenter Limfjord. Det er musik, det er comedy, og det er afsindigt charmerende. Det hedder Klædt af til skinnet, og hvad betyder det? Det betyder, at vi er nøgne. Jo, på et tidspunkt er vi nøgne. Nej, ikke helt. Jo, det er vi klædt af. Det har du så lige stået og lovet Skive, at vi er nøgne. Ja, kan vi lige tale om sådan noget en anden gang inden jul? Det er hvis vi hedder det, skinner vi nødt til at være. Det var overført betydeligt. Og smil til kameraet. Vi må komme ind og se, om det passer. Okay.